fysik, og vi har om magnettiltrækning. I dag der har vi et fly, og Thea, hvad er det for en opstilling på den her? Ja, det er, vi har magneten her, og en klips i en flytråd, og det, og vi ser klipsen bliver tiltrukket af magneten. Og hvad er dit formål med forsøget? Vi har nogle plader hernede, som er forskellige slags plader. Og nogle er magnetiske, nogle er ikke. Og det vil sige, at hvis den her klips falder ned, så er de magnetiske, fordi så har de magnetisme, hvis man kan sige det på den måde. Inden for det magnetiske felt. Vi er alle sammen skrive. Vil vi bare gå i gang? Ja. Okay, vi starter med messing her. Og prøv at se knitterne. Og der sker ikke rigtig noget. Og hvad var det, at det betød, at der ikke skete noget? Jamen det vil sige, at den ikke er magnetisk. Den ændrer ikke magnetfeltet. Hvad for en er det, så du tager nu? Her har vi kobber. Og der sker heller ikke rigtig noget. Så har vi jern, som den næste her. Og den falder ned. Og det vil sige, at den ændrer magnetfeltet. Altså, at den er også, det vil også sige, at den er magnetisk. Okay, hvor er det? Er det der stang, eller hvad? Den næste her er plastik. Og igen, der sker ikke noget. Jeg har lige et spørgsmål. Ja, du har den her magnetstang. Men hvad for en er det faktisk, der er Jo, den røde her er nordpolen og sydpolen. Faktisk er det sådan, at klipsen vil blive tiltrukket af begge poler. Men er det fordi, at klipsen ikke har nogen pol? Ja, klipsen er bare magnetisk. Hvad for en næste? Den næste her er aluminium. Kan vi prøve at se, hvad jeg har inde under her. Og igen sker der ikke noget. Det tegner lidt på, at der ikke er så mange magnetiske ting. Næste er nikkel. Så har vi stikker ind under her. Og den er magnetisk. Det der jo er tricket, det er, at magnetfeltet tiltrækker jern og så den over sydpolen. Og det vil sige, at det der... Så har vi det er bly, vi har her. Tegne. Yes. Fordi den bliver tiltrukket, fordi den er lavet... Og igen, der sker ikke noget. Det var bare fordi jeg ramte klipsen. Og sidste ting vi har her er zink. Har I gjort den her kilder? Har I lavet poler på den her? Og så allersidst, så ser jeg ikke noget. Jeg vælger at bruge en magnet, der ikke er helt stærk som den der også. Så det du er kommet frem til ved at lave dit vi har jo fundet ud af, at alle de her ting er magnetiske eller ej. Og så kan vi jo overordnet sige, at der er faktisk ikke så mange af de ting her, der er magnetiske. Det er ikke så mange ting i vores samfund alligevel, som er magnetiske. Vi bruger bare meget det, der er.